Hej og velkommen til Entreprenøren. Vi skal lave noget nyt i dag, og jeg har stået og rodet lidt med min lastbil her, og den skulle være klar til at køre igen nu. Så vi skal lige have trykket den her ned fra liften af, sådan der. Så vi kan få den ned og ud og køre igen. Men det tror lige, jeg skal ud og fjerne min bil herude med træner på. For det bliver vi lige nødt til. Og det kan vi lige køre på plads. Det skal vi ikke bruge lige nu nemlig. Og jeg har fået betaling fra mit sidste stykke arbejde. Vi får lige startet den, og så kan vi lige hæve rampen bagpå. Sådan der. Og hvis vi lige gør det, vi lige slår en bakkentur, så kan vi lige kigge ud her. Så bakker vi lige herover ind nemlig. Det kan vi lige så godt lige gøre. Men det var dejligt at tjene lidt penge. Og jeg tænker, at jeg skal ned i min store grav dernede og have lavet lidt i dag. Og til det skal vi jo have kørt noget maskine dernede. Så det må vi lige få gjort. Og vi skal ud og køre med den store lastbil der foran os. Nu skal jeg lige have bakket den her på plads en gang. Sådan der. Og så sætter vi lige bak, og vi kigger lige rundt her. Så må jeg håbe, at jeg lige kan få den her ind og holde. Vi tager det lige stille og roligt her engang. Så kan det nok gå. Det håber vi da i hvert fald. Og vi skal nemlig have gang i vores store fabrikker dernede. Sådan så vi kan få gang i dem. Sådan der. Og vi får den lige koblet af engang. Og så kan vi køre den her herover igen. Og så kan han holde herovre nu. Så det gør vi lige. Og ingen grund, vi kan jo lige så godt... ja, vi kører ham. Nu skal jeg lige ud køre med den der bag, og det kan vi godt. Vi holder bare her. Det er fint. Sådan der. Ud af land. Og så tænker jeg, at vi kan lige køre ham herud herinde. Fordi den skulle gerne være i orden nu. Ja, det var jeg i hvert fald håb. Så den går vi lige ind i. Og det er jo en fin lastbil. Så er der en der. Så triller vi den ud af. Sådan der, vi skal lige køre det forsigtigt. Vi kommer hen over de arme der, som vi havde den løftet op på. Vi kan lige komme lidt tilbage her, så vi kan se, hvad der også foregår her. Så skal jeg lige håbe, jeg kan ramme ud her, uden at ramme vægte. Det gik fint. Og hvis vi nu lige sætter ham her herover en gang. Sådan der. Så kan vi lige slå i bakke her, og jeg regner med, at vi lige kan... Det er svært at se det der hegn derovre. Hvis vi nu lige gør det sådan her måske. Jeg ved, vi har en lille gummiged herovre. Hvis vi lige gør ind til siden der, sådan der, så må det være fint. Vi kan lige køre en lille smule frem, sådan der. Så står vi ham, og ud. Og der var masser af plads herom jo. Men jeg vil tænke, at jeg vil lige få lukket min port her. Sådan der. Og der kommer jeg. Så vil jeg lave om og tage med lastvognen. Og så vil jeg lige køre den og heroppe og gøre klar. For vi skal have vores gravemaskine ned. Så kommer vi ind i Scania. Det er en mega fed Scania, den her. Det er helt sikkert. Vi får den lige startet. Og så kører vi lige op med den her, så vi kan få læsset vores gravemaskine på den her engang. Sådan der. Og det skal nok gå. Det er en ordentlig en, den her, så vi skal bare rundt i svinge her. Og så kan vi lige køre herned af lidt. Og se, hvor langt er vi nået der, mon. Det er lidt svært at se de der sidespejl der. Hvad hvis vi kigger lidt? Bare den skal nok lige lidt længere her. Sådan der. Og vi får åbnet ramperne også herindefra. Vi behøver ikke lige at slukke den. Sådan der. Og det kan godt være, at jeg lige skal ind i den igen, fordi måske den lige skal gøres lidt bredere. Jeg kan nemlig gøre den her bredere, kan jeg fortælle jer. Sådan så vi kan køre med nogle forskellige maskiner.
Vi skal lige ind i vores, hvad hedder det, Hitachi gravmaskine her. Det er en meget fin en. Vi får den lige startet. Og vi får lige hævet den her lidt. Vi skal nemlig lige heroppe bagved, der holder en, eller der ligger vores skovl. Det kunne være, at jeg lige skulle trække armen lidt ind til mig. Sådan der. Og den her, den drejer jo nærmest på en femmer. Det er jo dejligt sådan noget. Så vi skal lige over have kørt den her arm på herovre. Og jeg tror ikke, vi kan gøre det herfra. Og det var lidt for langt det der. Sådan der. Og klippet på. Så kan vi lige lukke den her gang. Vi løfter op og trækker ind. Sådan der. Så sætter vi lige i bakken gang. Og jeg tror, vi kan... Åh, dejligt sidespejl, jo. Vi gør egentlig bare det, at vi faktisk lige bakker den op på der. Det kan vi da. Så. Det vil nok gå. Og vi kører på bælter her. Det er... Godt at have sådan noget. Jeg skal lige se her engang, om det passer, når vi nu er her. Jeg hopper lige ud engang og kigger. Uden at ramme ind i den der. Og det kan jeg godt se. Det passer ikke helt det her, så vi bliver nødt til lige at få gjort den her lidt bredere nu. Så vi kører lige lidt frem og igen her. Det var måske lige i overkanten. Sådan der. Og så kan vi lige hoppe ud og kigge her. Og se, hvor meget den skal have. Ah, den skal have en, pæn bid. Det skal vi lige op i lastbilen og gøre. Det er så smart det her. Det kan, man kan styre det hele heroppe fra næsten. Og så er det bare lige et spørgsmål om, hvordan jeg lige... Jeg kan delme ikke huske det nok. Det finder jeg lige ud af. Så fik jeg den skubbet ud en gang her. Så den bliver noget bredere at køre med. Det er jo mega smart, man kan gøre det jo. Så vi hopper over og så lige op i vores gravmaskine igen. Og så kan vi lige se, hvad der sker her. Vi får lige den her bakket op her. Og hvis vi nu selv bare kører efter den her, så skal det nok gå. Lige trække den lidt over til den ene side der, sådan der. Så tror jeg faktisk, den er her. Og må det ikke det der? Det tror jeg faktisk, der. Vi kan lige få den her lidt ned. Sådan der. Og lidt længere. Sådan der. Vi stopper lige den og hopper ud. Og så... Løber vi hele vejen. Åh, det ser fint ud, det der. Måske vi lige kunne sætte nogle... nogle bånd på her. Og så et herover. Og et herover. Sådan der. Så har vi sat fire på, så skulle det gerne... skulle det gerne holde. Sådan der. Og vi skal lige have kørt vores rampe op igen. Vi skal lige ud og se, hvad der foregår her. Vi skal være sikre på, at det hele er oppe. Sådan. Så kan vi jo trille ned med den her. Så vi kan komme ned og få lavet noget dejligt arbejde. Så lad os komme afsted. Og vi må hellere lige sætte blinklyset på her. Og så må vi lige trække lidt over her. Der kommer ikke nogen, og der kommer heller ikke nogen der. Sådan så vi lige får den med ud her. Og så uden at ramme vores skilt, der står på vejen. Sådan der. Det var lige det med blinklys, vi skulle stoppe. Men vi kører. Triller. Og vi kan lige se det ude fra en tur. Så vi kan se, hvordan det ser ud, når vi lige triller med sådan en kæmpe bandit her. Vi kører stille og roligt dernede af. Den fylder jo lidt på vejen, kan man sige. Men det skal nok gå. Det er der ingen tvivl om. Vi må hellere lige køre forsigtigt bag de der biler, ja. De kører ikke så stærkt igen. For at sige det mildt. Men jeg tror ikke rigtigt, det går, at jeg begynder at overhale de der biler her med den her. Fordi det går meget ind. Meget ind. Hvad skal man sige? End galt. Så det duer ikke. Vi tager det stille og roligt her. Vi skal ikke nå noget sådan direkte andet. Vi skal selvfølgelig ned og lave noget. Men nu skal vi lige ned og få læst den her af.
og vi skal have kørt noget stenværk op til vores knuser dernede. Sådan så den får det sorteret fra, så vi får lidt forskelligt, som vi skal bruge til forskellige fabrikker, hvor vi skal have lavet lidt forskellige ting. Vi skal have lavet nogle rør og betonvægge og alt muligt forskelligt. Det skal nok blive godt. Og vi skal også have kørt noget vand hen til en fabrik, der kommer, vi kommer forbi herover, hvor vi skal have gang i noget cement, så vi kan få lavet noget beton også. Og det er de her to fabrikker, I ser ude i baggrunden her. Men det her, det går jo ikke særlig hurtigt i hvert fald. Vi kunne måske godt køre bare lidt stærkere, de her bilister her. Bare lige sådan for, at vi kommer afsted i dag jo. Men det herinde, de der to fabrikker der, den første der, der kan vi lave noget cement ind, og den anden, der kan vi få lavet beton over. Men det kræver, at vi kan få brunget en masse materialer op til. Og det skal vi jo have gjort jo. Og det kan vi kun ved at komme ned i graven. Ved at få gravet lidt. Altså nu tror jeg, at vi tager den uden. Der kommer ikke nogen derude, kan jeg se. Så jeg tør godt at tage den udenom her. Vi prøver. Så må vi lige se, hvad. Det kører altså også ekstremt langsomt, dem her. Der er måske nogen, der vil tænke, at han overhaler med en lastbil. Det kan man faktisk godt, og det må man også godt. Hvis de andre kører rigtig, rigtig langsomt. Og det gjorde de altså lige i det her tilfælde her. Det gjorde de faktisk. Men vi må hellere lige til at bremse lidt her. Og lige få sat blinklys i gang. Fordi nu skal vi jo ind her til venstre. Og vi skal lige have et stort sving på her, så vi ikke rammer skiltet der. Sådan der. Og så må vi herind af. Vi skal ned her. Og de der stationer der, det er jo kun, når man kører ud med ting og ind igen. For eksempel med fyldt lastbil, og så den med en tom lastbil. Så vi kan se, hvor meget der bliver varet af og sådan nogle ting. Det er vigtigt nemlig. Nu skal jeg lige se, hvor det er, vi skal ned henne. Jeg tror faktisk, vi kører den her vej. Det tror jeg faktisk. Vi tager den højere om her. Og vores savfabrik derovre, den er også i gang. Og jeg tror faktisk, der måske er noget, vi skal have tømt ud fra den derovre. Der er noget harpik, vi kan køre ned og få solgt det, så vi kan få nogle penge for det også nemlig. Men nu kører vi lige ned med den her store maskine først. Til vores gravsted. Og der er masser af steder, vi kan grave. Masser af steder. Man kan godt se, at den er lidt tung med de her hjulspor, der kommer her. Kan man sige. Men det blå hus lige frem der, det er jo der, hvor vi skal op med noget stenværk. Og jeg tror faktisk, vi kører over i den anden herovre. Fordi så kan vi måske skiftevis til at tage lidt sten og lidt jord. Så vi kan få begge ting i gang, for jeg tror nok, der er noget med, at der både er sten og jord herovre. Og hernede, så kan vi jo se den store sø dernede. Der kan man også hente lidt vand, og den der maskine, den hiver. Øjja. Så. Nu skal den ikke. Må den ikke vælte med den her store maskine her. Men den bruger som sagt også vand, den der store monstrome maskine derovre. Eller fabrik, eller hvad vi skal kalde den. Jeg kan høre noget at slænge her. Man skulle nærmest tro, at jeg havde været i byen, men det har jeg altså ikke. Nå, nu skal jeg lige se, hvor jeg skal ned henne. Og jeg tror faktisk, det er her, jeg skal ind til venstre. Så vi lige kommer ned med den her. Og så skal vi ned til højre her. Ja, det ligner den rigtige vej. Så må vi lige få lidt sving på her. Stille og roligt. Så vi ikke vælter. Det dur jo ikke, at vi vælter med vores maskineri her. Og der har vi også jord, vi skal have gravet op der, kan jeg se. Og hernede er der jord.
Der er lidt af det hele her rundt omkring. Vi følger vejen her. Sådan der. Derovre har vi noget jord, og så er der vist lige fremme. Der kommer også noget stenværk her. Det gør det faktisk, ja. Så hvis vi lige stopper hernede omkring, så kunne vi jo starte med at få læsset noget sten. Tænker jeg. Hvis jeg lige stopper ham her. Sådan der. Og så får jeg lige kørt ramperne ud. Sådan der. Og så kan jeg kravle op i ham her. Vi skal lige have de der bånd af her engang. Sådan der. Og der. Og der. Sådan der. Så kan vi gøre ham klar til at skal tage noget af alt det der stenværk der. Vi kravler op her. Og jeg hopper op på den der. Og så kan jeg lige komme ind ad døren. Sådan der. Vi starter ham. Og vi får lige løftet armen lidt. Og så tager vi den fremad her. Så. Det her nok på. Jeg tænker, vi kan starte her overfra. Hvis vi lige kører rundt her. Vi kan jo lige så godt starte herovre, hvor der er faktisk er... Hvad skal man kalde det i hjørnet? Jeg stopper ham der. Ah, det gør jeg ikke. Jeg gør lige sådan her først. Så vi lige kan, han ikke skal hænge op i luften med den der. Det... Sådan der. Så er han også klar til lige at blive på at læse op, når det er. Fordi jeg skal hjem og hente min lastbil nemlig, og der er godt nok langt at gå, så jeg tænker bare, at vi tager den her lastbil derhjemme. Og vi får lige hævet rampen op igen. Og jeg tænker, om vi skal tage den her med hjem, eller om vi skal den her stå her. Jeg tror altså godt lige, at jeg kan få... Jeg får lige koblet den der af. Det bliver jeg nødt til. Så det gør vi lige. Vi skal lige være sikre på det hele af. Sådan der, den har sænket, yes. Så kører vi hjem uden den nemlig. Og vi kigger derude fra engang. Vores fine lastbil med to store udstødningsrør her bagpå. Ja, det er jo nemt at finde hjem. Vi kan jo følge sporen. Så da vi kører derned, måske. Men vi skal hjem og hente vores lastbil, så vi kan få lidt i den nemlig. Så det gør vi. Og vi ses, når jeg er ved at være derhjemme af. Hej så længe. Så er jeg ved at være hjemme af igen. Så vi lige kan komme ind og få hentet den anden lastbil der. Og det bliver lige pludselig, det vil jeg åbenbart ikke stoppe. Men jeg tror lige, vi kører ham her herned. Så kan han nemlig stå hernede. Vi kan lige bakke ham lidt til siden her. Uden at ramme ind i hegnet bag, hvad laver. Sådan der. Vi får den stoppet. Og ud af den. Sådan der. Og vi skal over have den herovre. For vi skal dele med ned og grave. Så vi kan få gang i det hele her. Ja, ja. Ind i den, og så er det bare sted. Den lyder mega godt, den her lastbil, jeg har her. Og nu må jeg hellere blinke. Der kommer ikke nogen, og der kommer heller ikke nogen der. Så er det bare derudad og ned til graven. Eller grusgraven, kan vi også kalde den. Selvom det ikke er så meget grus, der er dernede jo. Men vi triller. Og den får bare noget gas her, den her. Vi kan køre 80, og det må vi gerne. Og de kører langsomt, så jeg blinker lige udenom. Der kommer ikke nogen bagved, kan jeg se. Sådan der. Ja, så må I altså køre lidt stærkere. Entreprenøren, han skal altså i gang med at lave noget, så... Det må I altså finde jer i her. At det går lidt stærkt. Sådan, vi fik lige skiftet gear også. Og det går jo bare. Chip, chip. Nu kommer der del med en mere der. Ja, ham. Han skal ikke dreje vel. Nej, vi tager den udenom. Sådan der.
Og en, han er der væk. Sådan der. Nu skal det med i gang her nu. Så vi kan komme derud af. Og det er jo skønt vejr, kan man sige. Klokken er 3:30 om eftermiddag. Så vi kan godt lige nå lidt arbejde her. Snilt endda. Ingen problemer i det. Og ja, der er jo nogle bønder, der skal høste deres marker, kan man sige. Nå. Nu må jeg heller lige sænke farten en lille smule her. Sådan så vi ikke lige brager op i ham der. Det går ikke over heller her, fordi vi skal til venstre lige om et øjeblik. Du må hellere begynde at blinke. Sådan der. Og så drejer vi her. Sådan der. Og ind. Der er bare smæk på den her lastbil her. Det er altså en, der kan køre. Det kan jeg godt fortælle jer. Det virker det her. Og vi tager den ned herovre. Denne gang her. For at... Vi kan godt komme den her vej nemlig. Det er jo et kæmpe område det her jo. Mega kæmpe område. Men det er fedt. Så må vi hellere lige begynde at træde lidt på bremsen, tror jeg. For nu skal vi til højre. Sådan. Jo. Og der er virkelig meget, der skal graves op hernede. Det er der altså. Så tager vi den ind her. Og hvem der har haft det før, det ved jeg faktisk ikke, men det har faktisk stået øde i noget tid. Men nu har jeg fået chancen, og det er dejligt. Eller fået chancen, kan man sige, for det, for fat i det jo, så det fik jeg. Det var skønt. Nå, vi må over til vores lille gravemaskine herovre. Og jeg tænker, vi kan køre denne her vej rundt. Hold det over. Så hvis vi nu holder herovre omkring, så må det jo være fint jo. Hvis nu vi holder her, må det ikke, han kan nå det udefra. Ja, og det skal han kunne, ellers så må vi lige rykke os lidt i den derude. Vi stopper lige den imens og kravler ud. Og så skal vi have gang i den her. Lille bandit, sådan der. Og vi får den lige startet, og jeg tænker, at vi faktisk lige skal se det her udefra en gang. Hvordan det vil komme til at gå. Men lad os prøve. Vi skal lige have styr på det her rigtigt, sådan så vi kan holde måske lidt tæt på her. Det kunne godt være, at vi lige skulle finde lige lidt derude af sådan der. Og så lidt mere herovre, så gør det måske lidt nemmere. Det kan vi lige holde her omkring, tror jeg. Det må være bedre, det der. Sådan der. Men hvis vi har den herfra, og så kan vi lige svinge rundt her. Sådan. Så er det bare om at få læsset ham her. Så nu skal jeg ikke ramme den der lastbil af så meget. Den er noget livlig, den her arm her. Kan man sige. Så. Skal det nok gå, det her altså. Og der er en der. Så skal vi lige grave det lige op her. Der kan jo være... Jeg ved ikke, jeg kan ikke huske, hvor mange liter vi kan have ladet på den der lastbil der. Det må vi lige se nu, når vi har fået fyldt op her. For første gang. Sådan. Det er et spændende arbejde det her, det må man sige. Mere her.
kan det heller ikke bare længe før, han er ved at være fyldt op, tror jeg. Jeg har jo lige nok 4.000 liter i skoven her. Det var han faktisk der. Så må vi jo bare lige gøre sådan her gang. Så kan vi lige sænke ham igen. Sådan der. Bum. Vi stopper ham lige, og så kan vi lige kravle ud, og så ind i lastbilen. Fordi vi skal have kørt det her op, jo, men det tager noget tid, når jeg sådan skal gøre det hele til det her. Vi kan have 20.000 liter sten i den her. Så lad os lige få kørt det her op en gang. Og vi tager det ud fra den gang her. Og det skal jo helt over til den anden side derovre, jo. Det skal der nok på, det tror jeg helt bestemt. Så. Åh jo. Jeg trænger også til at blive vasket lidt den her måske, men altså. Det tager jeg ikke så højtidligt. Vi vasker, når vi synes, vi skal vaske. Og nu får han bare lov at trække, og jeg gør han. Jeg kan godt mærke, den er lidt tung at trække den her, men det går. Vi må tjene nogle penge, så vi kan få købt noget nyt maskineri, men det er jo mega dyrt alt sådan noget. Ja. Men vi må se, hvor godt det går, hvor meget vi kan tjene her. Vi skal jo hele vejen herover. Og det skal nok gå. Ja, den har også kørt mange timer, den her. Det har den altså. Så får hun lige lidt gas ned ad bakken her. Det kunne den godt lide. Men vi skal herover have læsset af. Og det må vi heller lige få gjort, jo. Sådan der. Og så kan vi jo lige køre her. Rock skal den have i dag. Sådan der. Og så stiller vi lige bak. Så vi kan komme hen og få læsset af. Og vi stiller den lige... Det er omkring, må ikke det så er fint. Jo, sådan der. Så kan vi se, den tæller over på displayet over, at hvor meget vi har fået fyldt op herovre. Det er dejligt. Det må jeg sige. Vi kan lige zoome lidt ud. Sådan der. Ja. Så viser den garanteret også, der er fyldt op med 20.000. Det gjorde den samme. Men så er det bare om at få kørt ned igen, jo. Og fået fyldt ham en gang til. Og maskineriet der, det er sat i værk, sådan, så det skal bare køre. Og det skulle det meget gerne være begyndt på nu. Og det er jo dejligt. Det var måske lige før, man skulle have en hænger til den her, sådan, så man kunne have to mere gange måske. Det er nok for besværligt. Så skal man bare til at koble nader op hver gang og sådan noget. Det duer nok ikke rigtig nok. Det var nok bedre, hvis man skulle transportere rigtig, rigtig langt. Så havde det været smart med en hænger på vores kæmpe. Ellers så ville det nok ikke duge. Men altså, vi fortsætter vores gode arbejde her, og det er rigtig meget, vi bare kunne overholde den her vej. Tænker jeg lige. Sådan der, det må være fint der. Vi får lige stoppet og hoppet ud af den her, og så over i maskinen en gang. Bum. Så skal vi over i den her. Og der er ikke andet for, at vi må videre i teksten her. Og få gravet lidt her. Men jeg tænker, at vi lige skal... Ja, hvad hedder det? Smide lidt lille musik på, og så kan I se mit gravearbejde. Og lidt kørsel frem og tilbage. Så det gør vi. Vi ses om ikke så længe igen.
Så fik vi læsset af her. Nogle forskellige steder her. Og de er bare hurtigt til at få eksekveret alle det der sten og jord, jeg kører op til de der. Det går bare stærkt. Det må man sige. Så jeg tænker, at nu kan vi lige køre op og se, hvordan det er gået. Og hvor meget der er kommet ud af det, for eksempel. Det tror jeg godt, man kan se derop. Men vi kan jo lige... Vi kan jo lige køre op til den her først med det der jord der, som vi får noget kul og noget ler ud af. Så den kører vi lige op og kigger på. Og lige for at se, hvad der sker derop. Og den ligger herovre. Så kan vi jo lige køre herover, så kan vi lige stige ud af lastbilen en gang. Og så lige se, hvordan det var ledes. Jo. Der kommer noget frem her. Hvis vi lige stopper her en gang. Vi får lige der, og den der, så kan vi lige se her. Det vælter ud her. Det ser godt ud, det her. Vi har fået lige knap 8.000 liter af ler. Og jeg ved ikke, hvor meget kul vi har fået. Der har vi fået det samme, sådan set. Men det er jo fint nok. Så det skal jo bare læses op, og det skal jo videre til forarbejdning. Men mega sejt, at det bare går så stærkt her på det her værk her. Det må man sige. Vi kan lige køre op og se på det andet derovre, hvor vi læssede sten hen til. Og det er jo heroppe jo. Men der skulle også gerne komme nogle forskellige ting ud af det. Og vi kan jo lige starte med at køre her en gang. Vi kører uden om vægten, fordi vi skal ikke have noget på hernede. Og herinde, der skulle den gerne lave noget jern, hvis ikke jeg tager helt fejl. Og jeg ved faktisk ikke, om vi har noget... Og vi har noget display om, hvor meget der er herinde i den her. Jo, derovre. Der skal være jern. Jo, 6.000 liter jern har vi fået. Ej, hvor fedt. Jo. Så skal vi også se på den anden derovre. Hvor meget vi har derinde. Så der kører vi lige over en tur. Vi skal jo se det hele fungerer her jo. Og der kommer jo lidt forskelligt ud af her. Det der, det ligner noget, hvad skal vi kalde det der, det ligner sand. Og hvad har vi derovre? Jeg kan se, der står omkring en, der er næsten 18.000 liter sand, der er kommet ud. Og det her, det må være noget småstensagtigt noget. Og har vi også 18.000 liter, det ligner sådan noget småsten, et eller andet. Ja. Og så har vi den sidste derovre også, tror jeg. Der er en mere. Der kommer også et eller andet ud af den. Jeg ved ikke lige helt, hvad det er endnu, men det finder vi ud af. Det er noget perlestensagtigt noget, tror jeg. Eller et eller andet. Det kunne det godt ligne. Og der havde vi også de der 18.000 liter. Ja. Men det er jo helt perfekt. Upski, det var lige den forkerte vej. Vi skal den her vej rundt. Men det er jo bare at få det hele i gang og køre og alt muligt. Det ville være dejligt, hvis man havde nogle ordentligt store dumper og alt sådan nogle ting. Men det har jeg altså ikke. Men vi kan lige køre herover, og så kan vi lige se, hvad der sker herovre på savværket en tur. Jo. Der kommer masser af dejlige tjære ud, vi bare skal have læsset på og en trailer, og så få den ned og få den solgt. Det er jo skønt. Og herover har vi... Paller med store planker på, som vi skal bruge også. Ja. Jamen, det er jo dejligt, at det hele det spiller. Men jeg vil til at slutte af. Jeg håber, I har nydt... Det lille sekvens her af mit arbejde. Og jeg vil bare sige, ha' det godt alle sammen, og jeg vender selvfølgelig tilbage. Hej!